Nej, ved I, hvem jeg så forleden i brusen? Inger Larsen. Hun havde fået permanent et hårdt. Ja, hun blev permanente. Jeg synes da også, jeg så, at hun havde fået lavet sådan lyse striber. Ja, vi var afsted til Mallorca i sommer. Vi har også lige bestilt til uge 15, ja. Ja, det lyder da godt nok. Lækkert, Susanne. Ja, hvor skal I bo hen? Vi skal være i Las Palmas. Mere kaffe, Henning? Jo, tak. Ja, jeg har ellers hørt, der skulle være mange skarpe sten på stranden ved Las Palmas. Når vi synes nu, det var så dejligt tæt på lufthavnen. Jo, men det er da også praktisk. Ja, der er sikkert også meget pænt i Las Palmas. Der var da godt nok frost her i weekenden, hva'? Nej, gud ved os da. Nå. Og pudsigt. Jeg synes bestemt, jeg hørte på buffet, at der ville blive ringklatte veje i hele regionen. Jamen, er ringklatte veje ens betydende med, der har været frost? Ja, jeg ved ikke. Jo. Mere kaffe, Henning? Tak, som byer. Har det været frost i weekenden? Ja. Jeg havde tænkt mig, at jeg ville plante pelagonier ud i forhaven. Det var en god idé, Dorte. Jeg tror virkelig, det ville blive pænt. Der er der også nogle gode tilbud nede på planteskolen. Ja, så er der jeg vil smutte dernede og lure lidt. Hvem tømte egentlig postkastyr på Mallorca? Det gjorde min søster. Nå. Dorte, du og Torben, I har jo nok lige fået fældet i højtræning i baghaven. Ja. Jo. Ja. Hvad er der blevet det der med? De blev hugget op til branden, eller? Nej. Du kan da også lave det om til flis. Ja, Kurt, han har sådan en flismaskine derhjemme. Han vil også bruges til pelagonerne. Ja. Livet bedt, da. Jeg har også lige lagt tulipanløg her i weekenden. Det var da tidligt. Grete, hvad siger du til din spasmager? Så her den anden dag, der har vi... Ja, jeg er jo ikke blevet genansat, så vi mister nok huset. Så Allan søgte om skilsmisse. Han har meldt sig ind i en fanatisk sydøstasiatisk sekt. I planlægger sådan en masse selvmord i næste uge, nede ved banegården. Ha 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 ha!
Ja, han tager nok børnene med sig, for han skal jo have dem juli i uger. Du er altid god for en sjov bemærkning. Hvis Allan han, så får du vel kompletten.